Hej Anders, hvad så? Det vi skal fortælle om i dag, det er først og fremmest vores novelle, der hedder Lucy. Og til at starte med, så tager vi Ciceros 5 faser, hvor vi har taget de 3 underfaser. Startet af Dispositio, som er struktureret, ligesom skelettet. Og der kan vi jo bare lige fortælle, at vi har lavet en indledning, en hoveddel og en afslutning. Og det kommer du så også til at se, når vi snakker om det om lidt. Så har vi taget memorier, ligesom talen, hvordan vi har bygget talen op, og hvordan vi har fordelt tidsplan og arbejdsfordeling. Og der har vi har selvfølgelig læst bogen, og vi har fordelt arbejdet lige, så jeg kan sige det samme, men selvfølgelig siger vi ikke det samme her. Ja, og så sidste fase, det er Actio, hvordan vi formidler talen. Og også her så har vi ligesom taget stilling til, at vi siger talen siddende, hvor det er et formelt. Historien Lucy, den handler om underklassepigen Lucy, som så mange piger drømmer om en mand, der kan sørge for at sikre hende sådan økonomisk og socialt. Og efter hun flytter til storbyen Christiania, som nu bliver kaldt Oslo i Norge, så får hun arbejde som en tivoli-pige, eller en prostitueret, som det nu er. Der går ligesom ikke længe før hun forelsker sig i advokaten Theodor Gerner. Men Theodor han søger lidt mere fri til Lucy, men det sker først, da hun tror med at gifte sig med en anden, en opdigget elsker, som hun finder på. Så tager jalousien op for Theodor, som er utrolig jaloux og skitsig person. Så han frier til hende, at de flytter sig sammen og bliver gift. Og grundet Lucys fortid oprindelse, så bliver der set meget ned på hende af Gerner og hans venner. Det forværrer ægteskabet, og en dag der bliver for meget for Lucy, som på et tidspunkt en stund flytter fra Theodor. Når hun så kommer på gaden, der bliver hun voldtaget og gjort gravid. Og da hun så føder det her voldtægtsbarn og indser, at det ikke er Theodors barn, men voldtægtsmanden, så dør hun 4 dage efter. Romanen er kronologisk opbygget som en fortælling, der er fortalt i datid. Sporet er meget præget af direkte tale, som selvfølgelig er i nutid, som både bliver brugt, når personerne taler og når de tænker. Derfor er det svært at se, hvilken fortæller vi har med at gøre. Men når der endelig er tekst, som ikke er tanke eller tale, så er det tydeligt at se, at vi har med en alvidende implicit tredje person fortæller. Som sagt har fortælleren dog ikke den helt store rolle, da det meste af fremstillingsformen er dramatisk. Dette får teksten til at virke mere levende, som om at det hele tiden er gang i noget. Sproget er meget præget af klassesprog, men det kan være tydeligt at se forskellen på, hvornår Nielsen taler, og hvornår Theodor taler. Klassesproget bliver bevist brugt af Marie Skram, netop for at fremstille, hvordan overklassesproget bliver brugt til at håne arbejderklassen. Det ses tydeligt i det her eksempel, hvor Theodor har læst et brev fra Nielsen, Lucys veninde. Da Gerner læste hendes brev på kontoret, fra han gik hjem til middag, kom der en hånlig trækning i hans mundvig. Slik dit sprog, mumlede han, i det han rev brevet i stykker og kastede det i papirkurven. Her ses det tydeligt, hvordan overklassen bruger sproget til at dømme underklassen. Ordvalget er forskelligt gennem hele romanen. I starten handler romanen om forelskelse, derfor bliver der brugt positivt ladede ord. Det bliver værre efterhånden, som forholdet mellem Theodor og Lucy forværres. Og til sidst ender vi med et sprog, som ikke er andet end negativt ladede ord, som hænger sammen med romanen jo ender med døden. Romanen strækker sig over en tidsperiode på ca. 21,5 år. Man får ikke at vide, hvilket år det foregår i. Det er dog ikke en stor tvivl om, at handlingen finder sted samme tid, som båden blev udgivet, nemlig i 1888. Det kan ses, da Lucy behandler de emner, som var under debat under det moderne gennembrud. Ligestilling, kvindernes stilling i ægteskabet, klasseforskel. Derudover bliver en handske diskuteret i bogen, hvilket også passer ind i periodens kendetegn, nemlig at man begyndte at diskutere de forskellige problemer, frem for blot at finde sig i at være undertrykt. Under det moderne gennembrud start, der havde kvinden ikke fået stemmeret endnu, og det havde heller ikke lov til sex før ægteskabet. Det havde mændene. Der var ikke nogen økonomisk ligestilling. Det havde ikke særlig mange beskæftigelsesmuligheder, og adgangen til pension, den var heller ikke at finde. Alle disse problemer, de blev sat under en fællesnævner, som hed sædelighedsfejden. Kvindeforeninger, de opstod på baggrund af de problemer, som forfatterne satte under debat. Det gik mange år, inden der kom et resultat ud af de forskellige kvindeforeningers arbejde. I 1908 der fik kvinderne lov til at stemme til det kommunale råd. Efter en grundlovsændring i 1915 der fik kvinderne endelig lov til at stemme i rigsdagen. Efter Første verdenskrigs slutning trådte loven om ligeløn i kraft, og i 1921 der fik kvinder adgang til offentlige embeder.
Endelig i 1922, der blev der vedtaget nogle nye ægteskabslove, som gav kvinder en del af forældremyndigheden over deres barn. Afslutningsvis der kan man sige, at novellen Lucy den ligesom skildrer ødelæggelsen af en selvstændig kvindes stolthed gennem undertrykkelsen af hendes seksualitet. Og vi ligesom gør med en kvinde, hvis død skyldes undertrykkelsen af hele den essentielle og eksistentielle kvindelighed, som ligger i seksualiteten af hende. Og novellen Lucy det er ligesom et kvindepolitisk brik i kvindefrigørelsen og et vigtigt indlæg i sædelighedsdebatten. Og ligesom karakteren Lucy har afgivet troen på lighed mellem kønnene og erkendelsen mellem kønnes lighed, og det kræver ligesom grundlæggende omvæltning i samfundet. Og undertrykkende kampen for frigørelsen førte til udslettelsen både kropsligt og såvel som åndeligt af hende. Så altså, det var ligesom undertrykkelsen, der var hendes undergang, kan man sige. Tak, Anders. Slik det sprugt.